Når du skal bedømme en færdig overflade, er der en række forhold, der skal være på plads. Som udgangspunkt skal alle færdige overflader vurderes i dagslys. Er det nødvendigt at vurdere et arbejde i kunstlys, skal der benyttes en dagslyslampe. Halogenlamper må ikke benyttes. Skal du vurdere et loft, skal du betragte det på en vinkel på 45 grader og i en afstand på ca. 80-100 cm, hvilket ved normal lofthøjde svarer til, at du betragter loftet stående. Bedømmelsen skal som udgangspunkt foretages i det dagslys, der normalt vil være i lokalet. Kan lokalet ikke oplyses af dagslys, kan vurderingen ske i kunstlys ved brug af en dagslyslampe med en effekt på 120 watt og 6000 kelvin. Lampen skal placeres midt i rummet, stående på et stativ eller hængende fra loftet. Afstanden til loftet tilpasses, så loftet belyses med 900-1000 lux, men aldrig tættere på loftet end det, der svarer til almindelig øjenhøjde. Med store rum skal der benyttes en lampe for hver ca. 20 kvadratmeter. Ved bedømmelse af lodrette flader som vægge, paneler, døre eller vinduer, anvender man de samme principper, som man benytter ved bedømmelse af lofter, men der er nogle mindre forskelle, som du skal være opmærksom på. Afstanden til emnet er den samme, ca. 80-100 cm. Ved vægge er der dog den forskel, at man først ser på væggen i en vinkel på 90 grader, og derefter i en vinkel på 45 grader. Alle lodrette flader som vinduer, døre og lignende betragtes altid i en vinkel på 90 grader. Hvis vurdering i dagslys ikke er mulig, kan man etablere kunstlys på samme måde som ved lofter. Visuel vurdering af gulve foregår stående og i en højde, der svarer til almindelig øjenhøjde, ca. 160 cm over gulvet og i dagslys. Gulvene vurderes i medlys og en vinkel på ca. 45 grader. Ved vurderingen af eventuelle fejl og mangler er det kun forhold, der kan ses under disse betingelser, der indgår i vurderingen. Er vurdering i dagslys ikke mulig, kan kunstlys etableres efter de samme principper som ved vurdering af lofter og vægge. Vurdering må ikke foretages i strejflys.